Velkommen til Dyreklinikken på Amagerbrogade. Klinikken har eksisteret siden 1984, og vi behandler kæledyr såsom hunde, katte, kaniner, marsvin og fugle. Vi er en gruppe engagerede og veluddannede dyrlæger og veterinærsygeplejersker, som alle sætter tryghed og omsorg for dit kæledyr højt. Derfor tilbyder vi mange forskellige former for undersøgelser og behandlinger, og vi lægger stor vægt på efteruddannelse, så vi kan holde os ajour med udviklingen inden for sygdomme hos diverse kæledyr. På klinikken har vi investeret i det nyeste anæstesi, røntgen og laboratorieudstyr. Det sikrer, at vi hurtigt kan danne os et billede af, hvordan de dyr har det eller hvad det fejler, så vi kan udføre den mest hensigtsmæssige behandling. Hvis du ønsker at vide mere, er du velkommen til at ringe til os eller besøge vores hjemmeside. Dyreklinikken Amagerbrogade. Vi interesserer os for dit dyr og dets sundhed.